Velkommen til Potter Torsdag. Vi trykker på tøj. Der er nogle af vores tryk, vi har lavet. Og mange forskellige farver t-shirts har vi. Vi har hoodies, sweatshirts og skjorter, vi kan trykke på. Vi har 3 forskellige typer tryk. Vi har det, der hedder sublimationstryk. Der farver vi stoffet. Så har vi noget, der hedder overførselstryk, der ligger uden på tøjet. Og så har vi det, der hedder DTF-tryk. Så har vi fået klasse 3 arbejdstøj. Det er trøjer med reflekser. Og der har vi med og uden hætte. Og så har vi sådan en jakke, man kan skaffe mere hjem. Vi kan også skaffe bukser hjem. Så har vi billige t-shirts i ret god kvalitet i forskellige farver. Børnetøj og hoodies til billige penge. 200 kroner for en hoodies og 1.500 for en hoodies. Så trykker vi på skilte. På de forskellige skilte. Vi har håndklæder. Vi har kasketter, huer og kopper. Så har vi hagesmækker, tasker, og vi har bamser og toilettasker, børnetøj. Så har vi lidt til hunden. Der er halsbånd, hundetegn, hundetørklæde og hundepuder har vi også. Og vores puder er her. Den trykker vi også. Så er der vores store kanin og små bamser. Og vi har kopperne. Så har vi et forklæde. Og vi har net, vi kan trykke på. Og forskellige ting. Så laver jeg også dekopage. Vi har 700 forskellige servietter, og vi sælger også pakker servietter. Så har vi lidt mere dekopage her. Vores lys har fået en ny plads. Så kom ned til os og besøg os. Vi står i Kræmmerhallerne i Lov, og vi er her hver weekend, lørdag og søndag fra 10 til 16. Vi glæder os til at se jer.